en lille is her klokken 5 om morgenen, når det er. Sådan er det, vi er tidligt op i dag. Vi har været vågne længe på grund af, når man har en Pepsi. Så nogle gange så kan Pepsi godt blive lidt syg, jo. Så Pepsi connecter ikke lige toppen. Ikke noget fuldstændig vanvittigt, men sådan er det. Om man er farmand, så må man connecte. Så tager man ind for holdet her. Jeg har faktisk været vågne meget længe. Jeg ikke sovet så meget nat, men det gør ikke noget. Fordi at når der er farmand. Men farmand, så er man vågen, når det kræves. Nej, det gør ikke noget, Bebe. Sådan er det. Bebe først, så kan jeg drakke. Altså, ja, drakke behøver ikke sove jo. Hvis Bebe ikke connecter toppen, så sover drakke ikke jo. Vel, så er vi på standby, du ved. Så kan man gå ind og lave 10 FIFA-videoer, som jeg alligevel skal lave, du ved også, ikke? Du ved, så det. Det er fint. Det er, hvad det er. Jeg får altid det bedste ud af situationen. Så sådan er jeg være farmand. Så skal man bare... Med farmand, så holder man sin kæft. Farmand, så holder man sin kæft, så gør man, hvad der er bedst for baby. Det er sådan, du er farmand. Der er ikke så meget der. Hvad er bedst for baby? Okay, det gør vi. Sådan er det bare. Det er helt sådan... Det er svært at forklare, hvordan det er at have i barn. Det er sådan helt... Altså, det er helt sygt at have i barn. Det er sådan helt... Altså, barnet er bare en gud, du ved. Det er svært at forklare, hvis mindre man er farmand. Hvis man er farmand, forstår man det. Hvis man ikke er farmand, så forstår man det ikke, før man selv får en gedehavn. Men så kan vi kun ikke en is. I går spiste vi jo 2 pizzaer, og så kan vi jo tage en... Natmad, så står morgenmad nu, klokken på vej til at ramme 6 og sådan noget der, så er vi jo på vej til at connecte lidt, ikke? Så rammer vi morgenmaden, så skal jeg lave nogle, nu skal jeg lave en video om Inter ratings, City ratings, Dortmund ratings, er sgu vist være kommet ud. Og det kan jeg lige så godt lave nu. Jeg uploader så ikke mere om natten, så kan jeg bare op, så sætter jeg mig til at uploade. Så hvad? På min kanalen, ikke? Så der er mange videoer, der skal laves, og nå ja, hvor meget det er til FIFA? Er det 8? 8 dage, hvor man shit, fuck ja, vi så godt. 8 dage? Grys den her. Bare rigtig god, sådan en karamelgød, ikke? 8 fucking dage, til vi er der. Seriøst, jeg bare ligger bare i sengen, mens jeg stand by baby, altså også bare sådan noget. Shit, man. Okay, Marcelo dårlig stats, okay, men Carlos er jo rimelig lækker. Hakimi, det er lidt mærkeligt med Hakimi på højre bakken. Er det okay, Carvajal starter med 80 pace. Hvorfor har Pepe fået kæmpe pace-opgave? Hvorfor har Diaz? Jeg sidder bare og tænker FIFA Ratings lige nu, jeg sidder bare tænker alle scenarier, og hvilken spiller skal have. Skal jeg måske spille med Puskas hele året, selvom han er 3 week for Ronaldo dårlig rating? Skal jeg bruge Ronaldo i teamet? Okay, hvad skal vi gøre? Bale har fået downgrade. Hvad gør vi så? Hvor mange coins kommer jeg til at have? Hvor mange? Hvad åbner jeg? Åbner jeg noget syg? Åbner vi kun noget dårligt? Hvad kommer det til at ske? Militao syg opgave? Forward ligger? Altså, du ved, min hjerne, der kører bare, så det er fuldstændig vanvittigt. Jeg tænker bare FIFA non-stop. Vågner om natten, jeg er helt blæst. Vågner om natten, du ved. Vågner på et eller andet tidspunkt, og så bare kigger bare på klokken. Klokken er kun 12 eller noget. Okay, er der nogle nye updates i FIFA, der er ind og være mærkeligt, der er helt af. Ja. Så når jeg laver videoer med FIFA aflyst, FIFA er ikke aflyst, fordi passionen i FIFA, den er rimelig, goggelok. Så ja, sådan er det, det er lækkert. Det er kun godt, men en lille is her til morgen, jeg vil ikke engang kalde det natmad, jeg vil kalde det tydelig morgenmad. Så en lille is til tidlig morgenmad, sådan er det, når ens Pepsi ikke er på toppen. Og hvis ens Pepsi ikke er på toppen, så kan man jo også godt blive nødt til, for eksempel hvis du pakker R&I, du pakker R&I, den er sikker, det gør man jo tit. Godt, at jeg pakker R9. Jeg har pakket R9 de sidste 4 år i træk, jo. Det er jo normalt. Hvis du pakker R9, og du
du får ikke lige gemt ham, du kommer til at quicksave ham hurtigt. Det er jo fint nok, at du skal gerne passe baby, og det er en, det betyder ingenting. Ja. Gå deres FIFA om 8 dage, så fucking kom, fuck hvad du gør, man, hvor er det sygt.